Sådan. Yes. Hjertelig velkommen i hvert fald til jer alle sammen. Ja, det som I har kunne fornemme, så er det her vores første webinar i But Tell Me. Men vi bygger ikke op. Vi starter simpelthen på toppen med dagens emne, hvor vi kigger på nok et af de hotteste trends inden for kunstig intelligens lige nu, vibe coding nemlig. Det er første gang, vi gør det her, så vi ved godt, at vi ikke helt rammer den perfekt med webinaret her første gang, men vi gør os umage. For eksempel så har vi allerede lært, at vi nok ikke skal bruge LinkedIns eventfunktion til håndtering af de her tilmeldte. Men vi håber, at I fandt det alligevel. Vi har fået en del spørgsmål på, hvor linket nu var henne, så det prøver vi at gøre bedre næste gang. Der er sikkert også andet, vi har ramt skævt, så I er mere end velkommen til at give os feedback, enten ude i chatten, nu den er åbnet, eller også bare til enten Stefano eller mig efterfølgende her. Men mit navn er Brian Søgaard. Jeg er idémand bag Botelme, og jeg arbejder i dag sådan primært med strategisk AI-rådgivning. Holder mange foredrag og hjælper egentlig organisationer og teams sådan i gang med AI. Øhm, Ja, trods navnet But Tell Me, så laver vi faktisk andet end bots, der kan fortælle jer noget. Stefano, vil du scrolle lidt ned på hjemmesiden der? Så Det kan jeg gør lige jeg. sætte på Det kan ord I se på. her. Ja. Bare lige for at sætte på hvem vi er, så I har en lille smule kontekst, inden vi går i gang med dagens program her. Yes, lige der. Fordi vi står nemlig på de her tre ben, eller de her tre ydelsesområder, som I kan se her. Og det siger egentlig lidt om, hvad vi gør, og hvor vi kommer fra med det her oplæg i dag. Punkt 1, som I kan se her ude til venstre, så hjælper vi organisationer i gang med AI. Det er sådan alt fra den her tekniske hands-on rådgivning, at det kan være et pilotprojekt eller en AI Center of Excellence eller noget i den stil, der skal i gang, til rådgivning af ledere og bestyrelse i, hvordan kunstig intelligens kan påvirke deres strategi eller organisation eller markedet generelt. Der mangler ret meget information tilgængelig derude. Nummer to her, det er, at vi udvikler vores egen AI-løsninger. Det kan være standalone løsninger, det kan være noget, der integreres direkte hos kunderne, men det kan også være AI-agenter for eksempel. Dem laver vi en del af, som nogle specialudviklede AI-agenter. Det behøver vi ikke snakke om i dag, vi skal til noget andet. Tag et kig på vores hjemmeside eller vores cases derinde. Der er en del casebeskrivelser, I kan kigge på, hvis det skulle have interesse. Det tredje ben, derimod, det er det, vi skal snakke om i dag, eller den vi klikker ind i dag. Det er her, hvor vi holder AI kurser, workshops og foredrag og alt muligt i den stil, og fra i dag også webinars. Og det kan være alt fra tekniske foredrag, for eksempel hver forgårs var jeg ude og holde et foredrag for 30 data scientists på Syddansk Universitet, om hvordan de træner deres egne sprogmodeller og udvikler AI-agenter, så bare som et eksempel. Men vores webinar i dag, det er sådan lidt mere håndgribeligt. Som sagt, vibe coding her. Det er noget, vi selv bruger. Jeg har selv bygget flere løsninger i det, og det har Stefano også. Det kan være super sjovt og super inspirerende at komme i gang, fordi det er ret hurtigt faktisk at skabe nogle ret fede resultater. Og komme frem til noget, man kan vise til andre, eller teste en prototype eller sådan noget. Så vi har begge to vibe-codet en del. Stefan han kommer også til at vise nogle eksempler her lige om et øjeblik. Så Stefano, mens du lige finder, eller gør det klart, vil du ikke lige finde vores vibe coding kursus? Fordi hvis nu folk sidder bagefter jer, der Nå deltager ja, her, det kan jeg godt. og Ja, tænker, det kan jeg godt. ved I hvad, vi skal da vide mere om det her, så har vi faktisk et kursus her om et par måneder. Yes, den der. Øhm, hvad er det lige i starten af februar, holder vi et kursus i det her, hvor vi graver meget, meget længere ned i det, og I kommer selv til at tage en case med, som I kan arbejde med på det her kursus, så I går derfra med sådan en fungerende prototype eller et fungerende produkt med det her. Så hvis I synes, det er super spændende og vil grave dybere, så kan I tage et kig på det her. Jeg ved ikke, om det gik for hurtigt, men ellers kig på hjemmesiden, der er det online her. Så fra nu af vil jeg bare lige give ordet videre til min gode kollega, Stefano, som vil vise jer, hvad det hele går ud på. Så take it away. Yes. Tak for indflyer, Brian. Så jo, det er mig her, som I kan se også her. Og jeg er sammen med Brian i Portalme, og så er jeg også freelancer derude, og så er jeg underviser.
Så de her ting, jeg viser jer, det er også noget, som jeg bliver skarpere på, jo mere jeg går rundt og underviser. Anledningen til det her webinar, det er også, at jeg skrev et par artikler, også på LinkedIn. Det første var sådan om den vilde vest, hastighed versus kvalitet, og hvad der sker derude, fordi der kommer flere og flere, der bruger de her tools. Nummer to artikel, som vi også har på hjemmesiden, det er omkring the hangover, som jeg kalder det. Det vil sige, når AI begynder at kode lidt for hurtigt, og så vi kan tænke. Det vi kommer ind på også i det her webinar, det er også at fortælle jer lidt om, hvad kan man gøre også her i forhold til sikkerhed med de her løsninger. Men ellers det er Esrem hands-on til dig. Jeg har to ting, jeg vil vise jer. Det første og fremmest det er noget Lovable. Og så, mens Lovable arbejder for os, så vil jeg vise jer også andre måder at whitecode på. Så det første, jeg vil vise jer, det er simpelthen, hvordan du går i gang i virkeligheden med det her tool. Og det skal siges, jeg er ikke hvad hedder det, sponsoreret eller betalt af Lovable overhovedet. Så der findes også andre. Der findes der her Bolt eller Windsurf og så videre. Men Lovable, det jeg godt kan lide, det er sådan nogle svenskere, der har gjort det godt. I siden ser sådan ud, så hvis I vil, så kan I simpelthen bare åbne den her, og det jeg viser jer, det er sådan, det ser ud hos jer, når du ikke er logget på. Så typisk du går i det her knap, for eksempel login, og så kan du starte med Google, eller hvis du er sådan lidt nørdet, så har du en GitHub-profil, så logger du direkte med GitHub, eller bare continue med e-mail. Og så når du så fortsætter med e-mail, så sætter du e-mail ind. Efter man har gjort det, så kommer man ud i det, I ser her. Det vil sige, du har sådan en konsol, hvor du har en del funktioner. Og det her også løber Brian, det er ligesom være lidt pædagogisk og forklare, okay, hvad er det for noget det her? Det er en rimelig brugervenlig. Altså det står der her, ikke? Build a dashboard for, og der ligesom står og nudger der lidt om, hvad er det, du kunne bygge. Når du har din profil, så står du heroppe her på toppen venstre med Stefan og Solvable. Det skal siges, at du får også en lille smule kreditter, gratis kreditter herinde, hvor du har sådan nogle 5 credits per dag gratis. Så når I kommer ind, hvis I følger mig nu for eksempel, så er I på, og I kan begynde at kode, whitecode, kan man sige, sådan nogle whitecoder. Så har du her til venstre, du har dernede din profil, og du kan ligesom sætte op nogle settings, appearance, alt muligt sådan lidt sjove ting. Men det jeg synes det er jo interessant, det er at vise jer, hvad er det man kan lave med enkelte prompts, og man kan bygge nogle ting, som faktisk ser ret godt ud. Jeg kan give nogle eksempler. Det her det er noget, jeg lige har haft kørende på et kursus, jeg har haft. Og den er bygget på baggrund af nogle få prompts. Her til venstre, så ser I dialog, man har haft, som jeg har haft med botten, og også startprompten helt på toppen. Og så kan man ligesom vibe videre, ikke? Så den indeholder helt historikken herovre til venstre. Hvis jeg går tilbage, går til dashboards. By the way, det skal siges, jeg har lidt flere kreditter, fordi jeg har bare købt sådan en $25 om måned løsning her. Og det kører fedt for mig. Jeg har nok kreditter for ligesom at arbejde og vibe videre herinde. Hvis man laver løsninger, som Lovable forstår, at det er noget til publikum, altså noget, hvis du har sådan en lille startup, eller du vil have et eller andet sådan publikumvandt, så finder dem på nogle relativt sådan fancy setups. Det her det er noget, jeg har eksperimenteret i går, for eksempel. Jeg vil gerne have sådan en Nordic Stock Forecaster, whatever. Så det ser sådan ret fancy ud. Hvis du laver noget internt i stedet for, så kommer det med sådan nogle lidt mere sådan flade sider, eller denne her. Det her det er sådan en toppen, altså fronten på en refusionsagent. Det var noget, jeg har haft i et andet kursus, hvor det virker sådan lidt mere spartansk, kan man sige. Men tiden er knap. Vi er allerede 12 minutter inde i webinar, så synes jeg, at vi skal vise, hvordan det her lov fungerer. Så hvis vi går ud til det her dashboard, det er jo her, du starter. Og det er jo herinde, time to shift step. Det her, du begynder som at prompt at se, det er sådan noget, jeg kunne godt tænke mig at bygge. Men i det her webinar, jeg vil gerne være sådan lidt mere avanceret og give jer nogle tips.
Altså, typisk, inden du starter maskinen, det her er en maskine, i stedet for måske at bare give det en kort sætning, jeg kunne godt tænke mig at bygge en app, der kan det og det, og så bagefter iterere, det er også okay, men hvis du tager et skridt tilbage, så kan vi gå i en ChatGPT, lignende, whatever tool du har, at du kan få den til at producere en prompt, som er målrettet lovable. Og det er så det, jeg har forberedt her. Øh, og det kan jeg simpelthen bare tage. Jeg tror, jeg har lavet det i et eller andet tekst her. Og jeg har simpelthen tænkt, at vi skulle lave en lovable AI-makker. Et eller andet, der kunne hjælpe jer for eksempel til at gå i gang med lovable og give nogle forklaringer. Så jeg er gået sådan meta. Jeg sad et skridt tilbage og sagde, okay, kunne man bygge sådan noget? Så nu er vi i gang i den anden skærm, bare at tage en kopi af den prompt, som ChatGPT har lavet for mig, når jeg sagde, jeg vil gerne have bygge mig en AI-marker, men ikke bare en AI-marker med det samme, en prompt til det. Og så jeg pisser det bare ind her. Og nu er det som pisset ind, og så siger jeg vil gerne have et futuristisk landing page og bla bla. Brug også noget inspiration fra en side, der hedder v0.app, hvor der er sådan nogle rigtig flotte templates, men uden at kopiere og stjæle det templates, bare tage en inspiration derfra. Så har jeg bare sat ind hele det her prompt, og hvor der er, I kan se, det er sådan meget sådan maskinvenligt, kan man sige. Altså, der står alle mulige detaljer om det her, som jeg godt tænke. Og så siger jeg bare, start building. Og lige så snart man trykker på start building, så går det sådan i thinking mode, og begynder at bygge. Og det her, det kan tage nogle minutter. Det er derfor, det jeg har planlagt til det her webinar, det er, ja, så kan vi se noget andet, og så en anden måde at arbejde på det på, mens det her er i gang med at bygge. Jo, det vil vise jer, det er, Lovable er super god til at lave sådan nogle hjemmesider og ting og sager. Men hvis man er en lille smule nørdet, og man har GitHub, så kan man i selve GitHub, lad mig lige gå et trin tilbage her. Det her det er ligesom min GitHub, men min IT-universitetsprofil. Og herinde, hvis man er heldig nok, at man har en Copilot Pro-licens for eksempel, så har man lige pludselig superpowers også herinde. Og det, der har været mega sjovt for mig, det var, at jeg fik overdraget den her kode her, som jeg viser jer. Og helt historien går på, at på IT Universitet, vi har det her kursus kørende, hvor der er hvert år, og nogle af jer kender det godt, ikke? Vi samler studenter fra anden år. Det er deres store første projekt, bachelorprojekt. Og det kalder vi Industrial Software Engineering large groups. Og der laver vi Scrum Teams, og så de leverer simpelthen et projekt. By the way, jeg reklamer også for det, for vi er i gang med at samle projekter lige her og nu. Men på det kursus, vi har aldrig haft en hjemmeside indtil nu. Så jeg fik overdraget den her, og så fik jeg at vide, no problem, det er jo meget nemt. Og i øvrigt på GitHub her, der er også en gratis cloud-plads, så det behøver ikke koste noget. Det startede som en PhD-projekt fra her, Ananias, som den hedder på GitHub. Så fik jeg overdraget den her, og så fandt jeg ud af, at der var den her lille vand her, som så har hjulpet mig med at bygge det. Nu zoomer jeg lidt ind. Der, GitHub Copilot. Og jeg kunne høre noget fra Lovable, der sagde bling bling. Det går godt, at der allerede blev bygget noget. Lad os se. Ja, så nu er jeg lige tilbage. Det her det er faktisk en interessant ting, som vi skal vide om det her vibe coding. Ikke? Altså, nogle i branchen, vi kalder det også bare async programmering. Det vil sige, du bygger et eller andet async. Du sætter det der i gang, så kan du over tage en kop kaffe, for det tager det lige der 5 minutter. Eller du arbejder i et andet projekt samtidig. Så det, I ser her, det er simpelthen landing page på det her Lovable AI-marker. Digital hjælper, der guider dig trin for trin, når du bygger apps i Lovable. Og værsgo, der står allerede, hvorfor vælge AI-marker. Jeg kan se, det her er bygget, som om jeg har lavet sådan en mini-app, en starter, næsten som jeg kan næsten paketere og sælge.
Det kan jeg faktisk love på, by the way, og sætte dig op i Shopify, hvis du vil ligesom sælge et eller andet, ikke? Altså så få folk til at betale for service eller produkter. Det kan da være en del af den prompt, jeg lavede. Sådan fungerer det. Beskriv, hvad du vil bygge. I Mark giver dig klar simple trin, og så bygger du så videre. Så det her, det er sådan en lidt, måske det er step by step proces, som jeg allerede har talt med jer om. I stedet for at gå til Lovable direkte, så sige, byg mig det her op. Du tænker dig godt om, hvad du vil bygge. I Mark giver dig klar simple trin, og så bygger du videre. Så jeg bare gået meta, ikke? Så det her, det er bare efter one shot. Den har også allerede lavet sådan en 5 stjerner anbefalinger. Jeg ved ikke hvad, det her er selvfølgelig alt sammen fake. Øh, det var bare det, man kan få fra en one shot. Og så herfra, så fortsætter man med at arbejde. Og nu fortsætter jeg lidt på Lovable. Jeg kan se, at jeg har 12 minutter, så jeg er nok til at vise jer nogle fede funktioner. Først og fremmest, så kan du, hver gang du siger et eller andet her, du skriver i det her Ask Lovable hernede i hjørnet, jeg håber, I kan se det, eller så zoomer jeg ind her, den bygger videre. Så virkelig, du er i gang med ligesom at bede den om at bygge videre på det her. Men hvis du vil undgå det, og vi kan ligesom bare snakke med Lovable LLM, altså Large Language Model, så kan du gå i chat mode. Og chat mode lige nu, powered by Claude Opus 4.5, er du sindssygt. Altså det er noget af det bedste, der findes lige nu i forhold til modeller. Så her kan du bare snakke, og så kan du planlægge, hvad det næste kunne være. Og det næste, det er for eksempel, hvad mangler der her? Hvad synes du? Ikke? Så ligesom gå i en dialog, og så gå i planlægningsmål, og så tænker du over det her løsning, og hvordan det kommer til at se ud, og så videre, ikke? Lad mig lige tage et kig på den nuværende side og gennemgå kode, for det giver dig en god vurdering. Så er man i gang med at tage nogle screenshots af det, der allerede er blevet bygget, ikke? Og så kommer man med en vurdering, og hvad er det, hvordan man kan forbedre det, der er allerede lavet. Øh, der er mange fede funktioner i det her lovbrud her. I skal vide, at hele den her setup, den er faktisk ikke bare altså TypeScript, React, altså frontend del. Nej. Der findes også en helt backend, som er bygget i noget, der hedder Superbase. Superbase, der tager hånd om API'er, det vil sige integrationer. Den tager hånd om database. Så det er en ret fed løsning. Så kan du se, så står der det, der mangler. Der mangler navigation, der mangler footer, der mangler en masse ting. Ikke? Og så herfra kan man ligesom arbejde videre. Og nu står jeg stadig i chat mode. Ikke? Man kunne også bare sige, nå, så snakker man med det. Ikke? Kan I se, der er også en mulighed for, at du går i, så kan du ligesom bare, mens du kører bilen, så står du og vibecoder, og så får det her til at arbejde videre for dig. Man kan også bruge det her Visual Edits, som er en meget fed funktion, hvor du ligesom kan I se det. Nu tager det fat i nogle enkelte dele herover, hvor du kan simpelthen bare editere det manuelt. Ikke? Så nu er I i gang med at se nogle lidt mere avancerede funktioner i Lovable, som I kan bruge til at arbejde videre med den app, som man har bygget. Ikke? Så den kan nogle ting. Det sker, når man ligesom er tilfreds, fordi vi har allerede så meget tid, så kan man synkronisere projektet til GitHub. Og så tænker jeg, hvad er det for noget GitHub? GitHub, det er en code repo. Det vil sige, hvis du vil produktivisere det her, og nu prøver jeg ligesom at gøre det lidt større, der. Og give det videre til nogle rigtige, altså menneskeudviklere, også hvor det arbejder videre med, så kan man ligesom sætte koden ind der, ind i GitHub. Og derfor kan du stadigvæk arbejde videre med Lovable, og virkelig du kan også fortsat arbejde også med andre koder, bots derfra. Men når man også er tilfreds for eksempel, så kan man også publicere det. Og hvis du trykker publish, sådan her, så bliver det simpelthen bare sat ud. Og nu er den her mockup tilgængelig i noget, der hedder AI-marker-blueprint-lovable.app. Så den er allerede tilgængelig derude. Men tilbage til historien, til den anden, men så den er i gang med at publicere. Jeg fik overdraget den her side, men så gik jeg i gang med min lille Copilot her, og hvordan gjorde jeg det? Nu kan I se, hvis du har en GitHub-profil, så går man herover til venstre, men finder det her Copilot herinde, og det er super vigtigt det der med kontekst, så tager man fat i den repo, man nu er inde, og så kan man ligesom spørge
Copilot om overhovedet. Man kan bruge mange forskellige modeller. Igen, også her der er både Claude, ChatGPT, vi kan tage en GPT-5 for eksempel. Og så kan jeg spørge her, ja, hvad gør denne her side egentlig, hvis jeg nu havde glemt, hvad den gør. Øh, og nu er jeg sådan en planning mode, ikke? Lidt det samme, jeg vidste til Lovable, hvor sådan, man planlægger, inden man skal gøre noget. Og hvilke sider mener du helt præcis? Selve GitHub eller bestemt README? Sådan hvilket, okay, lad os tage README for eksempel. README, det er den fil, som ligesom fortæller, hvad der er bygget, ikke? Øh, og her endte det så en helt anden måde at arbejde på. Det er meget mere sådan lidt nørdet, kan man sige, i forhold til Lovable, hvor det er ligesom bare lige til. Øh, og her ligesom viser det hele. Øh, og hvis man vil i gang med agenten og få lavet bud, det er herinde, det foregår. Og herinde, du laver en såkaldt coding task, og så bygger det en såkaldt pull request, som jeg har hørt fra jeres udviklere, hvor de så arbejder sammen. Og så til sidst, man reviewer selv kode. Nogle gange jeg bruger en ChatGPT til at review kode, ikke? Og, øh, og så bygger man hjemmesider. Hjemmesiden ser sådan ud her, og det har taget et par dage at bygge. Og hvis I vil, det her er de projekter, vi har lavet i år, for eksempel, hvordan en beskrivelse af det. Og hvis I vil være med til næste år, for eksempel, det er bare download Project Proposal template herfra. Men ellers det er bygget den her, og den er meget smart, fordi den er mobilvenlig, selvfølgelig. Optimeret til SEO og alt muligt. Det har taget 2 dage. Noget som i gamle dage, det ville tage mig måske, jeg ved det ikke, flere uger, ikke? Altså at bygge. Inklusive også video og sådan noget, ikke? Altså hvordan skulle jeg finde ud af, som ikke kan være med at finde ud af, hvordan jeg skulle lave sådan. Ja, men ellers, det var ligesom det, jeg havde på programmet. At vise jer Lovable, forskellige funktioner, hvordan du går fra idé, sætter det ind, tager måske lige et skridt tilbage til en god prompt, så i løbet af en one shot, du har allerede ligesom noget, som er interessant. Og her, you kan se, you just shipped, så hvis jeg klikker på den her, den er live nu, så det kan man bare tilgå fra internet. Din Lovable AI-marker. Der er selvfølgelig ikke nogen funktioner bagved. Jeg har ikke bygget noget permanent, noget database eller noget, men det er ligesom det mock-up, som man ligesom er lagt lidt lige. Vi har 5 minutter tilbage, så jeg vil ligesom tænke, Brian, hvad synes du? Er der nogle spørgsmål eller et eller andet Ja, fra der chatten? har været et par spørgsmål i chatten, som jeg har besvaret undervejs omkring muligheden for at skifte sprogmodellen ud bag Lovable, som der desværre ikke er, eller desværre det ved jeg ikke, det er der ikke mulighed for som sådan. Det er en del af det Lovable leverer med, og de kvalitetssikrer ligesom de sprogmodeller, som de anvender til vibe coding, at de er som de skal være. Men det kan være, at jeg lige skal sætte et par ord mere på et af de spørgsmål, vi har fået omkring det her med, om man så kan påvirke deres prisstruktur. Fordi du kan jo godt i din applikation, du vibecoder her, kan du kalde API'er. Så du kan godt have et separat system. Det kunne være N1N eller andre systemer, som du så kalder, hvor du har en masse AI-logik til at lægge i, hvor du så selvfølgelig kan bruge dine egne sprogmodeller og designe det præcis, som du gerne vil, og integrere med de systemer, du vil. Og så svaret øhm, efter din egen, hvad skal man sige, for eksempel din egen funktion der, kan du så returnere tilbage til Lovable. Så på den måde, så kan du vise noget indhold på din vibe-coded applikation, som du faktisk har skabt et andet sted med dine egne AI-modeller. Så når det kommer til funktionalitet, kan du godt køre ud af systemet, men når det kommer til selve kodegenereringen af det, jamen, så er du inde i Lovable og skal bruge den arkitektur, der ligger derinde. Det håber jeg gav svar. Øhm, Mange tak. Nå ja, godt Yes. Emil, der var du. Jeg kunne ikke lige finde dig her. Er der flere, der er ikke mere her? Så kan det være, at du lige skal bruge det sidste minut her på, eller 2 minutter, Stefano, på at demonstrere, hvordan du så ændrer et genereret site. Så du sagde for eksempel de her ratings, at det var selvfølgelig noget, der var opfundet. Så prøv at demonstrere, hvordan du så ændrer noget content på siden. Det synes jeg er ret elegant lavet derinde. Så prøv. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Så jeg skal selvfølgelig tilbage til logo, og så skal jeg lige til min hjem og min dashboard. Det er der, hvor ligesom jeg finder de forskellige projekter, jeg har, og det er nu, jeg ligesom har hoppet ud af det. Så Recent View, det er her AI-marker.
Det vi kunne demonstrere, det er, og det er så et spørgsmål, om jeg har ligesom, men der er tid nok til det, ikke? Men ideen er for eksempel at øh, fjerne lige, hvad siger brugerne for eksempel, ikke? Hvis det, ligesom, det er noget forkert, det eksisterer ikke. Fjerne lige, øh, hvad siger brugerne? Bum. Mere skal der ikke til. Det begynder ligesom lige at tænke. Altså det gør, det er simpelthen bare at gå ind, og så gøre det, man beder dem om, ikke? Du kan se fjerner testimonial-sektionen. Håber I kan se det. Så den begynder at editere de rigtige sider, og du kan faktisk også se live, at den er blevet fjernet i løbet af ganske få sekunder. Testimonial-sektionen er fjernet. Bum. Godt. Så. Så på den måde, så skal man ikke kun ramme rigtigt i første prompt, og så starte Mhm. forfra, når noget gætter forkert, eller når noget, hvad hedder sådan noget, genereres forkert og uønsket, så kan man egentlig bare gå i dialog med den, og vedligeholde det, man har, det man har fået Ja. genereret. Der er Ja. lige det sidste spørgsmål, vi kan nå her. Det er også Emil, der spørger hernede, om man kan følge, hvor mange tokens eller credits, man bruger, Ja. Ja, imens det kan man man. bygger kode. Det kan man. I mine kurser ofte, jeg har nogle kursister, der ikke har en licens. Så derfor, når vi kører det der modul om Novo, de så forsøger at spare rigtig meget. Så der er, jeg tror det er nok under enten settings og, hvor er det? Øh, balance? Nej, jeg tror det er faktisk ikke noget nemmere. Nå, det her det er spread news. Man, Hvad er man, det, kan, jeg nu har? man kan i hvert fald følge sit forbrug, så man kan se, hvor meget man har tilbage Ja, i den ja, daglige. Ja, så det det kan kan man. man, det kan man godt. Man kan følge Man kan flere det selvfølgelig. dagligt. Det er det. Ja, men Men det det her, kan man. det er jo kun et Jo, redskab i vibe-coding værktøjskassen. Der er rigtig, rigtig meget andet derude. Så Lovable bliver jo også udfordret af det seneste skud, synes jeg der, som er virkelig værd at kigge på, hvis I vil i gang med det her. Det er Claude Code, som er kommet frem ja, med noget meget, meget interessant. Og så har OpenAI også sin udgave af det med Codex. Så der ja, er flere parallelle konkurrenter derude til Lovable, men Lovable er bare meget, meget nemt at gå i gang med, ja, og priset ganske fair. Og så ja, kunne vi også kigge ned i, hvis vi har haft mere tid i dag, ned i den her de muligheder, der giver, hvis vi kobler en database på, så får vi sådan noget som brugerstyring og alt muligt serveret næsten for fødderne af os. ja, Så derfor så er det meget let at gå i gang, og man kan hurtigt komme frem til noget ret interessant med ja. Lovable. Men igen, de har konkurrenter. Det var det, vi nåede at gennemgå i dag. Og husk at sige til, hvis der er, I har opfølgende spørgsmål, så bare tag kontakt til os, så tager vi dialogen med jer. Eller hold øje med vores hjemmeside, hvis I er interesseret i vibe coding kurser, eller hjælp til at komme i gang i hvert fald. Har du en afsluttende bemærkning, Stefano? Jeg vil takke jer alle sammen for også tålmodighed. Altså, der har de der små hiccups til at starte med. Og alles, vi ses derude. Mange af os ligesom er med i de samme kreds. Ikke? Så tusind tak, fordi I vil være med. Og for recording, jeg vil forsøge at sætte op måske på YouTube. Det vil være måske relevant. Men det kan vi tale om. Brian, Det vi gør vi. vender lige tilbage med det. Ikke? Tak for i dag i hvert Tak fald. for denne gang. Tak. Vi ses. Hej så. Hej så.